Og noget af det, som vi rigtig godt kan lide i den her udsendelse, det er at give vores gæster en overraskelse. Og sådan en skal I også have. Wow. Hvis I kigger herover i containeren, så vil der åbne sig en æske med en helt særlig version, lavet i mol af Vågner i natten. Nej. Det er farligt. Det var Lieve Johansson og Nicolai Kornerup, som har siddet og versioneret den her version af jer. Hvad synes I om den? Smuk. Ja. Det var nærmest filmmusik, ikke? Ja.